Så lidt ned, så jeg kan formulere mig på bedst mulig måde. Så jeg starter bare. Kære alle, som jeg kunne læse i medierne de seneste par dage, har jeg rigtig nok været involveret i en yderst uheldig, og også for mig, stærkt ubehagelig episode. Omkring kl. 2 natten på søndag. Jeg kunne ikke i min vildeste fantasi forestille mig, at den skulle udvikle sig, som den gjorde, og jeg er selv sagt ekstremt ked af, at udfaldet blev så uheldigt, som det blev. I den sammenhæng er der nogle mennesker, som jeg gerne vil beklage overfor. Fordi jeg altid behandler mig ordentligt og har krav på min respekt. Overfor Rosenborgs fans og publikum beklager jeg, at det der er sket. Og jeg beklager, at jeg ikke undgik at havne i situationen. Også selvom jeg forinden havde forsøgt at søge væk fra den. Det har fra starten af været en glæde at spille for Rosenborgs suveræne og trofaste publikum. Og jeg har sat en ære i at gøre dem stolte af mig og af holdet. Jeg tager ikke spor let på det tilbageskridt, som denne tristelse hændelse betyder. Overfor klubben beklager jeg hele mit hjerte, at vi står her i dag. Rosenborg har været mere end en god klub for mig. Den har føltes som et nyt hjem og en ny familie. Der er mere end nogensinde behøvet lovforandring og en ny start. Heroppe har jeg haft nemmere ved at få lov til at være den person, som jeg ønsker at være. Den sort-hvide dragt ligger mit hjerte nær, også når jeg ikke er den. Overfor min kære holdkammerat beklager jeg, at det her skal stjæle fokus i så vigtig en tid. Og jeg takker for den forståelse, jeg allerede er blevet mødt med. De folk, jeg har delt omklædningsrummet dagligt i et andet år, ved heldigvis godt, at jeg ikke er og aldrig er en voldsmand. Men jeg beskytter dem, jeg er kær. Både på og ude på banen. Rosenborg har mange spændende kampe, der venter her i efteråret. Vi er stadig med i guldkampen. Vi skal spille kvartfinal i koppen, og vi fører ligaen. Jeg ønsker at bidrage til, at vi når vores målsætninger. Og at dette bliver endnu en mestersæson for klubben. Jeg ønsker at bidrage med alt, hvad jeg har. Og jeg vil naturligvis tage endnu større forholdsregler, end jeg troede nødvendigt, så jeg ikke havner i en lignende situation igen. På grund af den baserende sag i retssystemet kan jeg ikke udtale mig yderligere, men må i stedet henvise til min advokat, Anders Nielsen. Det var alt for mig, og mange tak for opmærksomheden. Tak skal du have, Niklas. Du har været og fortsat.